Yes, godt. Så er der klaret op i spillet her, tror jeg. Den er ved at være halv 8. Så der er snart kun 4 timer tilbage til midnat. Så mangler faktisk 4 timer og 10 minutter, så det tror jeg ikke, vi når. Når jeg ikke er inden kl. 12, går den nok sendt færdig, så bliver det kl. 1 nat eller sådan noget. Det er lige stoppet med at regne. Eller i hvert fald stoppet med at tordne. Så. Og der står der mandag. Det er noget med, at han bliver, hvis man stopper her. Ham der har jeg set før. Hvis man stopper, så spørger han, om man skal have noget hjælp til hans hest. Så bliver, sparket, så bliver han sparket ihjel. Så kan man plønder ham og nappe hans hest. Man kan stjæle hans hest. Så man har taget alt muligt fra. Man kan se, hvor man, det hedder Big Valley, står der dernede. Så med hvor der er inde på kortet, du ved ikke, man har set en time og 33 minutter. Så med der er sådan 5 timer og 42 minutter. Så med hvor han er på kortet, det ved jeg ikke sådan rigtigt. Så jeg vil lægge mig. Jeg vil ikke mig at se videre, så jeg uploader ikke nu, fordi så bliver jeg altså aldrig bliver først færdig klokken 4 om natten eller sådan. Så er jeg nødt til at lige se en hens klokken, den er halv 8, jeg er nødt til at se videre ind til klokken 8 eller sådan.